Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg lære jer en smitterlæring. Det er en værmølle uden hænder på trampolinen med hop på, for I selv kan lade være med at hoppe. Det kommer jeg også til at sige i stepne og sådan noget, hvad man skal. Men inden vi begynder helt på videoen, skal jeg lige sige, at man skal gøre det 5 gange i streg. Den ting, man skal lave. Og så må man gå videre til næste ting, når man har gjort det 5 gange i streg. Og man skal lave det rigtigt, selvfølgelig. 5 gange i streg. Så det kommer jeg ikke til at sige mere, for det har jeg prøvet, og det bliver bare rodet rundt og alt sådan noget. Så 5 gange i streg, man skal kunne lave tingene. Og så må man gå videre til næste step. Og det andet, det er, at der er nogen, de lærer det på det, den dag, de ser videoen. Der er nogen, der lærer det på 2 måneder, og der er nogen, der lærer det på 1 uge. Mortis, ti stille. Det er min hund, der knurrer. Han ligger lige her. Det er min hund, han knurrer lidt, så... Det tænker jeg lige, at det er lige meget. Så ja, der er nogen, der lærer det på flere dage. Så man skal bare øve sig og øve sig og øve sig. Så øve sig gerne, mister. Lad os bare komme i gang med videoen. Lad os bare komme i gang med det. Godt. Smærlig der. Vi gør det med hop. Fordi så er det lidt nemmere at lære det. Og så, når I så har lært at lave det med hop, kan I selv lade være med at hoppe så meget, og så bare gøre det. Men vi gør det bare til at starte med hop. Og ja, så man hopper bare så mange gange man lige kan, og så svinger man bare til. Så en smittering er en værmølle uden hænder. Så det er det, jeg skal lave hjemme i dag. Så ja, første step, man skal kunne, er bare en helt normal værmølle. Og jeg viser lige, hvordan det er, hvis der er nogen, der ikke helt ved det. Men så starter man bare sådan her, og så laver man bare en varmølle. Og det er bare en uden hop eller noget. Det er bare en stående, helt normal varmølle. Jeg tænker, at der er rigtig mange, der ved, hvad en varmølle er. Fordi hvis man ikke ved det, kan man ikke give smitterling. Så man skal lige kunne øve sig på varmøllen og sådan noget. Men jeg tænker, at der er rigtig mange, der ved, hvor en værmølle er, og kan finde ud af det. Videre til næste step. Step 2 er en værmølle med en hånd. Og det ser sådan der ud. Man bestemmer sig, hvor man vil have armen, den man ikke skal lave værmølle med. Så ja, det var step 2. Videre til step 3. Step 3 er en værmølle, hvor man slipper sine hænder, så det viser jeg lige. Og der hopper man lidt, så man hopper bare lidt, så laver man en værmølle, og så slipper man næsten lige inden man rører. Så det skal man bare øve sig på, øve sig på, øve sig på. Og det var step 3, videre til step 4. Nu skal vi til step 4, fordi jeg det... Lad os bare komme i gang med det. Step 4 er lidt eller det samme som før, men slip hænderne først, og så sæt hænderne på. Så man hopper, når man hopper lidt højere, så slipper man, og sætter man det på. Så jeg kan lige vise det igen. Så man starter med at have armene væk, og så ned. For at prøve at se, hvordan man sådan skal starte. Og i smitterling skal man også svinge så meget til, man kan. Og så nu viser jeg lige igen. Jeg har ikke, og så sætter jeg på. Så det var step 4. Lad os komme til step 5. Step 5. Så nu er det fordi, som sagt, i step 4, skal man svinge rigtig meget til for at kunne lave smitterlingen. Så nu skal vi bare lave en helt normal værmel med så meget fart på, man kan. Benene skal svinge hurtigt, armene
vi skal bare hurtigt ned. Så man siger sådan her, hop. Man bestemmer selv, om man hopper eller ikke hopper. Jeg hopper ikke, fordi at, det synes jeg er nemmest. Så man siger bare, sving. Man svinger bare til. Det må godt se lidt mærkeligt ud, men det gør sådan her. Men det er, at man skal svinge til. Så når man har lært det, så er man faktisk tættere på at kunne lave en smidtandling. Videre til step 6. Step 6. Og nu mangler vi kun det her step, og så kan man faktisk lave en smidtandling, hvis man har følget alle stepsene. Der gik min hund lige. Men ja. Nu er vi til step 6. Og det er næsten en smidtandling. Man skal prøve at holde sin arm så meget man kan, skal man holde inde i sin krop. Man skal prøve ikke at sætte armene i. Men det er fint, hvis man lige gør det til sidst. Lige sætter armene i, fordi man er bange for, at man er ned med hovedet. Man prøver bare at holde dem inde i så lang tid man kan. Og man bestemmer lidt selv, hvor armene skal være i smidtandlingen. Jeg har den sådan her-agtig. Men jeg viser lige, hvordan man kan gøre det. Jeg laver ikke smidtandlingen helt endnu, men det gør jeg til sidst. Men det er sådan her, så popper man. Man prøver man så, og det tænker man, det kan jeg ikke helt endnu. Så tager man bare her armene i. Og så den her step 6 skal man gøre mange flere gange, fordi at det er næsten den hele. Så den skal man bare få, og så mister man bare armene på et tidspunkt, for så kan man lave det. Men nu skal vi til step 7, og hvis man følger alle de her step, så kan man faktisk lave en spinderling. Step 7, men det er ikke helt et step, men det er lidt et step. Og det er simpelthen bare en smitterling. Nu viser jeg lige, hvordan det sådan cirka skal komme ud og se til det, vi har følget med stepene. Så man hopper bare. Og så svinger man. Så, og som sagt, jeg har mine hænder her. Ja. Og ja. Det var step 7. Og nu burde man faktisk godt kunne lave en smidtandling, hvis man har følget alle tingene og gjort det mange gange. Eller så kan man jo gøre det igen og følge stepsene. Så det var alt for den her video. Jeg håber, I kunne lære at lave en smidtandling. Ellers så må I bare prøve igen og prøve og prøve og prøve. Det har jeg også prøvet. Jeg har ikke kunnet gjort det i så lang tid. Jeg har næsten lige lært det, for jeg har prøvet og prøvet og prøvet. Øvelse gør mester, så vi ses i min næste video. Hej!